Ikke. Det kan ikke. Du skal snart. Der er ikke ret meget i bund. Jeg kan ikke gøre med den der, den er for blød. Det skal være en slit. Den er til... Nej, sådan en hånd, ikke? Den er til Carlsberg-reklame. Den er til Carlsberg-reklame. Det er fundet. Lad os se. Ja, nej. Jeg zoomer lige ind på hovedet dernede. Det er sgu da for at få kosten. John. Flemming. Hey. Ja. Hvor er der ikke nogen?